Hej alle sammen. Mit navn er Jennifer, og jeg vil rigtig gerne dele noget med jer derude. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er blevet mobbet igennem hele min folkeskoletid. Og jeg vil rigtig gerne dele min historie med jer, fordi at hvis nu der sidder andre derude, som har det på samme måde som mig, så kan det være, at I ikke føler jer alene længere. Nu håber jeg ikke, at det er for grænseoverskridende, når jeg skal sende den her, men nu offentliggør jeg den. Jennifer er 19 år. For 2 år siden lavede hun en profil på TikTok, hvor hun fortalte om, hvordan hun er blevet mobbet i skolen. I dag har hun over 123.000 følgere på de sociale medier. Jeg hører meget fra børn, der er omkring de der 10-14 år. Mest piger, men også drenge, som bliver mobbet i skolen. Eller er deres gamle venner, de har haft, fordi de måske er blevet uvenner med. Og nogle gange så er der så virkelig nogle grimme historier, de fortæller til mig. Altså for mig, der betyder det jo, at jeg ikke er alene. Det er jo meget dejligt at vide, at jeg ikke er alene, og jeg er da også glad for, at de vælger at betro sig og fortælle det til nogen. Men på den anden side, så gør det mig også vred og meget ked af det, fordi sådan burde det jo ikke være. Altså vi er i år 2019, og folk de mobber stadigvæk så groft, som jeg også selv er blevet mobbet. Og det kan jeg ikke forstå. Mobningen begyndte, da Jennifer gik i anden klasse. På det tidspunkt var hun klippet korthåret, og det grusede korte hår gav hende øgenavnet Fuglerede. Og det var ikke kun klassekammeraterne, der drillede. Det var både de store og de små elever, der råbte efter hende på gangene. I takt med, at hun blev ældre, blev mobningen grovere. Ad, det kommer for ad, det skal ikke røre mig. Så gik jeg ind i min klasselokale, og jeg tog altid min jakke med ind, fordi at folk de ødelagde den, hvis den hang ud foran klassen. Så fik jeg igen de der kommentarer med, at ad, der går Fuglerede, prøv at se, hvor ulækker hun er. Og nogle gange så skubbede folk mig og slog ud efter mig også. Det værste, der er nogen, der har sagt til mig, det jeg gik omkring i 4. klasse. Og der var jeg på vej op af nogle trapper, fordi at jeg skulle op til computerværelset. Og der går der de her 3 drenge foran mig. Og lige pludselig så vender de sig om, og så siger den ene dreng, at hvorfor dør du ikke bare? Du fortjener bare at dø. Du skal ikke være her, og jeg vil gerne betale for dine selvmordspiller, bare du dør. Og så griner hans venner, og så går de op ad trappen igen. Og så stod jeg tilbage der og var helt i chok over, at man kunne sige sådan noget til et andet menneske. Men jeg var rigtig ked af det. Og det er virkelig noget, jeg aldrig nogensinde glemmer. Skoletiden er derfor ikke noget, Jennifer husker tilbage på som noget godt. Og selv i dag, hvor det er 3 år siden, at hun gik ud af 9. klasse, forfølger mobningen hende stadig. Og det kan godt være, at det bare er en lille kommentar, man får. Men fordi man er blevet mobbet så meget, man er, så gør det jo mega ondt, bare ved de siger, du er grim. Fordi at så siger ens hoved bare til en, jamen, du er bare grim. Du bliver aldrig pæn, altså. Så min selvtillid, den har de taget meget fra mig. Jeg er sådan, ej, kan jeg nu også det? Og er jeg nu også god nok til det? Og hvis jeg er sammen med nye mennesker, så sidder jeg altid og tænker over, har jeg nu efterladt et godt indtryk på dem? Så det er sådan nogle ting, jeg virkelig sådan stadig går og tænker på den dag i dag. Så det påvirker mig. Eller hvis jeg er ude at handle, så er det der med at se de der mobber i øjnene, det har jeg lidt svært ved. Og jeg arbejder rigtig meget på det, og jeg synes også, det er blevet bedre. Jennifer har tit tænkt på, om hun blev mobbet, fordi hun så anderledes ud, eller opførte sig på en anden måde. Hun ved det ikke, og måske blev hun bare et helt tilfældigt mobbeoffer, ligesom mange af hendes følgere på TikTok også oplever at være. Og jeg tror, hvis de mobber, der sidder derude og mobber folk, selv oplevede det, så tror jeg, at de vil sådan kunne forstå, hvor seriøst det er. Prøv at tænke jer om, stop op og tænk, er det nu egentlig også okay at gøre det her? Er det nu okay at slå ud efter den lille tykke pige, der er i din klasse? Er det nu okay at give en spydig kommentar til hende med bøjle på? Det er jo ikke bare en lille ting, mobning. Mobning, det er et meget stort emne, og det er noget, vi burde tage op, og det er noget, vi burde lægge mærke til, og det er noget, skolerne burde tage hånd om, fordi at de har børnene. Og det er noget, der virkelig skal stoppes.